Hej, mit navn er William. Jeg er fra Sendik, og jeg har et helt specielt tilbud til dig, der gerne vil komme for. Så hvis du kommer med her, så vil jeg vise dig vores 7011-model. Dette er det helt perfekte gåbånd til dig, der ønsker at komme i gang. Det har hastigheder fra 1-10 km i timen. Det er kompakt, ja, og så fylder det ikke noget. Men hvis du derimod er i superform i forvejen, så har vi også vores 7017-model. Det her har en pulsmåler. Det har hastigheder fra 1-16 i timen. Det er ydermere incline, ja, og så fylder det jo næsten ingenting. Så hvis du går ind på vores hjemmeside, asandik.dk, så står vi klar til at hjælpe dig 24 timer i døgnet. Vi ses!